gætte, hvem der var. Så tager jeg på at komme for sent til bussen. Jeg havde 10 minutter cirka, 10 minutter fra at komme ud af sengen. Til at få pakket, få tøj på, få min røv 1,5 kilometer op til busstoppestedet. Sådan så jeg kom med bussen til toget, og hvis jeg ikke nåede det, så ville jeg komme for sent, fordi så ville jeg kunne komme ind på Google togkontor. Og der ville miste, der var masser af planer, der ville kunne skrive for sig, og mit hjerte, det sidder heroppe lige nu. Det sidder heroppe. Fuck, mand. Okay. Godmorgen, guys. Den her gang startede vi ikke på sofaen. Fuck. Ja, I skal med ud og se København med mig i dag. Der skal ske nogle ting, og så jeg står i min lille bitte hjemby, Løben Kloster, hvor jeg boede, inden jeg flyttede til Tønder. Her er mine forældre bor. Jeg har været hjemme med min far. Og så... jeg havde lidt problemer med at falde i søvn i nat, så jeg sov faktisk først omkring 4:30 i morges eller sådan noget dumt noget. Og så havde min mor til at ringe, og så faldt jeg så i søvn igen. Og så vågnede jeg så her 9:15, og klokken bussen den går 9:33 eller sådan noget. Så det var sådan den eneste chance, jeg har. Ikke nogen lift, der kan gøre. Far arbejder i Fredericia, min mor er på kursus, så fuck. Så jeg fik eddermame fart på. Men nu har jeg lige et par minutter. Men hvor bilerne, de skal nok undre sig over, hvad fanden jeg laver. Nå, jeg kan jo lige gennemgå med det, der skal ske i dag. Jeg skal jo til København. Og så først fra Nørreport station, der skal vi følges ad, så skal vi på Googles hovedkontor. Og bagefter, så skal vi over til Mads-kontoret, hvor vi begynder på julefrokosten. Jeg ved ikke helt, hvad vi begynder på så tidligt, for jeg tænker ikke, vi skal være fulde allerede der. Så jeg ved ikke. Jeg tænker, vi skal pynte op, og vi skal filme i collabs, og vi skal lave nogle hyggetinger og have det sjovt, indtil vi skal afsted. Så må vi se. Nu pakker jeg lige den her ned, så jeg kan finde mit rejsekort. Og så skal jeg have lagt lidt makeup i bussen. Nu ser jeg godt, jeg kan gøre det, for jeg har grønne hænder, efter jeg nakkede min fars cykel. Så jeg ved ikke helt, hvordan jeg kommer til at gøre det her, uden at komme til at ligne noget, der er løgn. Jeg har ikke været i bad, jeg har ikke børstet tænder, jeg har ikke fået morgenmad. Ingenting. Jeg har fået fikset halvdelen af mit ansigt. Nu står jeg så på togstationen i Kro, det der jeg skal med fra. Jeg kan ikke. Jeg er halvt færdig, mand. Og så skal jeg derinde sidde og vente. Jeg tror, jeg har et par minutter, 20 minutter eller sådan noget, så jeg kan lige passende gøre den her færdig, sådan, så jeg kan komme derover uden at ligne noget, som katten har slæbt med ind. Så det er sådan lidt det for nu. Det var lige tjen nummer 2. Kæft, man. Kæft, man starter på weekenden ved noget af det her. Nej. Hej så. Hej, jeg filmer. Ja. Hej, håndhænder. Ja. Okay, så nu er vi så ankommet til selveste hovedstaden. Og vi venter nu. Vi skal vente til klokken. Vi skal vente en halv time nu eller sådan noget. Så skal vi videre til Googles hovedkontor og hovedkvarter. Jeg ved ikke, hvad vi kalder det her. Og så... fisk. Har de sovet i en time i toget, jeg er stadigvæk ikke helt vågen. Så, men jeg vil bare lige hurtigt tjekke ind, inden vi sådan gik videre. Nu skal jeg have en kop kaffe, så skal jeg se, om jeg kan vågne, få min puls op, og få den her op til at køre igen. Forbudt lige at være, så kamera op. Forbudt skilt. Det er rimelig cool. Må man noget med? Fjern. We don't.
Jeg sidder herinde på kontoret og hjælper alle mæserne, YouTuberne, med at få en masse sjove samarbejder i hus. Fed. Hvem er du? Jamen, jeg hedder Anders, og jeg laver lidt af hvert her hos mæs. Hurtigt ind, der kommer et eller andet copyright-chip med musik der. Hvad for noget? Jamen, jeg laver det samme som Robert i bund og grund. Holder styr på alle de her dejlige unge mennesker. Nu holder vi fest. Og nu holder vi fest. Ja. Drik ansvarligt. Drik ansvarligt. Pull us a smile. Så nu er julefrokosten altså officielt begyndt. Jeg vlogger lige. I nok. Fuck copyright content. Er det ikke sådan, det og vi sidder og får lidt at drikke. Vi skal spise lige om lidt, for nyen står lige om bagved. Jeg gider bare ikke rejse mig og flimle for jer, men det ser lækkert ud. Og så vender jeg tilbage i morgen med stærke tømmermænd. Og så tager vi den derfra. Så peace out. Er jeg ikke høj nok til mig? Jo, du er rigelig med høj. Jeg er kommet op nu. Jeg stod op, og jeg lige kom ind på McDonald's. Jeg skal lige have morgenmad, og så skal jeg hjem på et eller andet tidspunkt. Og jeg tænker faktisk egentlig nu, at jeg bare lige skal afslutte den her vlog, fordi ellers så får jeg det ikke gjort. Jeg har en tendens til at glemme det. Så hvis jeg bare får afsluttet det nu, så kan jeg lige bruge resten af dagen på at komme. Og så skal jeg lige slappe lidt af for det sidste her. Og hvad der skete i går, det er jeg ikke helt sikker på, fordi at jeg fik ret mange øl. Det er ikke helt sikker, men vi filmede alt andet, kan jeg huske. Kommer sikkert op på et eller andet tidspunkt. Så, men det var i hvert fald alt for den her gang. Jeg håber, I kunne lide at kigge med og se, hvad vi lavede. Og så... Moin.